Jeg elsker alt, hvad der foregår på en skærm og et lærred, og jeg tror selvfølgelig på det, jeg ser. Men jeg ved jo godt inderst inde, at det ikke er sandt alt sammen. Så nu er tiden inde til at gå fantasierne efter i sømmene. Der er kun ét at gøre. Jeg må have fat i videnskaben. Det er et nødvendigt eksperiment. Det er science versus fiction. Jeg er ikke i tvivl om, at der findes liv på fremmede planeter, og at det er muligt for os at rejse derhen. Jeg har jo set det med mine egne øjne mange gange. Livet på andre planeter er vildt, selvom det også kan være hårdt. Jeg har set så mange forskellige planeter og mødt så mange af deres beboere. Men tør jeg tro på det? Jeg må ellers spørge en, der har været der. Næsten. Jeg hedder Morten Bo Madsen. Jeg er uddannet civilingeniør, og så har jeg en Ph.D. i fysik. For øjeblikket er jeg ansat på Niels Bohr Instituttet, hvor jeg underviser i elektromagnetisme og forsker i Mars. Og grunden til, at jeg forsker i Mars, det er, at jeg altid har været fascineret af, hvor livet kommer fra. Og det er en af de spørgsmål, som man måske kan finde svar på Mars. Det her skal jo gerne handle om planeter og om Mars, og det har du særlig forstand på, og derfor vil jeg spørge dig, fordi du jo har været på Mars, hvordan der er? Jamen, der er koldt, smukt, en lille smule støvet, og når du siger, at jeg har været der, så er det, man skal lige tages med et gran salt, fordi jeg har arbejdet på næsten alle NASA's landede robotmissioner, hvor vi har været nede på overfladen og bruger de missioner, vi nu er på, der bruger vi kameraerne som vores øjne og nogle instrumenter, der er ombord som vores næse. Og nu har vi på det seneste også fået mikrofoner med, så vi kan høre, hvordan lydmiljøet er. Hvordan er lydmiljøet så? Hvordan lyder der på Mars? Der lyder mærkeligt, fordi lyden transmitterer ikke særlig godt. Og det vil sige, at hvis vi skulle tale sammen, så skulle vi nok tale meget højt og meget tydeligt. Og så er der også det, at de forskellige frekvenser, de bevæger sig ikke lige hurtigt. Og det gør jo, at det bliver sådan noget mudret udtryk, når man skal høre hinanden. Jeg tror, vi taler i sådan et relativt begrænset frekvensområde. Det er det, vi nok fungerer. Men nogle frekvenser bevæger sig langsommere end andre frekvenser på Mars. Så man vil ikke kunne høre musik, for eksempel, særlig godt? Det ville lyde meget mærkeligt. I min verden er der jo masser af forestillinger af Mars. Altså, der er så mange film og tegneserier og andre, der har forsøgt at beskrive Mars ud fra alle de idéer, vi nu har om det. Så jeg vil vise dig nogle af dem, og så må du fortælle mig, om noget af det måske har hold i virkeligheden, og noget ikke har. Men helt tilbage i 1938, der rejste selveste Jens Lyn, som jo var en stor tegneseriehelt. Han rejste til Mars i en af sine film, og der stødte han altså på meget menneskelignende væsener. Kan vi lige se Flash Gordons Trip to Mars? Her. That shot could only have been fired by Flash Gordon's party. What are we going to do now? There's nothing we can do but keep looking for a way out. They couldn't have gone that way, sir. The tunnel's blocked. Let's try this way. The clay people. We never should have come here. We knew it was certain death. Had we disobeyed Queen Azura, it would have been certain death. This way we have a slight chance. Follow me. Er der noget i det her, der bare har nogen som helst forbindelse til virkeligheden? Nej. Landskabet ser ikke sådan ud på Mars, og det der med drøbstenshuler, det ved vi slet ikke. Vi har ikke været nede. Vi ved, der er huler. Måske meget store huler, og det ser ud til,
at det er huler, hvor der har flydende lava på et tidspunkt. Så de er nok ikke lige så ro i indvendigt som de der. Heldigvis er der nogle flere, som jeg tror måske er lidt mere realistiske. Og i 1955 var der nogen, der tog til Mars i en film, der hed Conquest of Space. Og der siger de altså, at det foregår i år 2000. Og der skød de så altså ved siden af, fordi det vil ikke helt lykkedes endnu. This is the dangerous way station on the road to the planets. The jumping off place for the fantastic rocket ship built in outer space. Rocketing beyond the horizon of our time to join the greatest human adventure of all time. Risikabelt ud. Ja, altså, vi når ikke helt til Mars her. Det handler lidt mere om selve rejsen. Ja. Er der noget her, hvor de har ikke er helt ved siden af? Det er svært at sige. Altså, det her med... Lige så snart man har mennesker involveret, så spiller sikkerheden en enorm rolle. Og det vil sige, at man vil ikke se folk på det, der hedder extravehicular activities, i nærheden af noget, der roterer. Nej. Det gør man bare ikke. Altså, det vil man... Altså, de bliver sådan trukket af sted på en linje her. Ja. Der vil man være inde i et eller andet, der var sikkert, indtil man var sikkert inde i den der rumstation, der roterer. Og så er der det med accelerationen, hvor man kan se, at ansigtet bliver deformeret. Og det er i hvert fald, sådan ser det ud til en vis grad i hvert fald, når man accelererer meget kraftigt. Og det skal man jo for at komme til Mars. Ja, ellers tager det en forfærdelig tid. Vi har en forestilling fra 1964, som faktisk til med er skrevet af en dansker, der hed Ib Melchior, som var sci-fi-forfatter og meget andet spændende. Han skrev den her historie, hvor han tog Robinson Crusoe-historien og lavede den om til en øde ø-historie på Mars. Robinson Crusoe on Mars. The scorching surface of the fire swamp that is Mars. A world no man has ever seen, and now one man must explore alone. Here is a modern Robinson Crusoe, struggling for survival in a cruel environment. Finding water. Discovering a source of nourishment. But unable to lick the most terrifying problem of all. You gotta face the reality of being alone forever. Der sker meget mere her, men altså, han lander, og der er vand. Ja, der er ikke alene er der vand, der er flydende vand. Ja. Og det har vi ikke på Mars for øjeblikket. Det kræver et lidt højere tryk. For øjeblikket er det sådan på Mars, at hvis man har vand i is liggende, så går det direkte til dampform. Og hvis man forestiller sig, at man hældte en stor spand flydende vand ud på overfladen, så vil noget af det fryse til isterning, og noget af det vil koge og dampe af på én gang. Det der med, at han løfter visiret, det må han ikke, for hvad vil der ske? Ja, altså, i sådan en meget grov approximation er der ikke nogen atmosfære på Mars. Trykket er 10 millibar, 6 millibar måske snarere. Det er 0,5% af, hvad trykket er her på jorden. Og det vil sige, at vi kan ikke trække vejret. Der er heller ikke ilt i atmosfæren. Den er hovedsageligt CO2, vi vil blive kvalt øjeblikkeligt. Så vil der ske noget fysisk med ansigtet? Jeg tænker... Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvor godt vi holder sammen. Jeg ved ikke nok om fysiologi. Men man skal i hvert fald ikke tage det af. Man skal ikke tage det af, nej. Man skal have sin luft med, og have den luft, vi kender, for at kunne trække vejret. Filmen er jo lavet i 1964. Ja. Man kan sige, så må man måske nogle gange sige, jamen det vidste de ikke dengang, eller hvad? Jeg tror, de har vidst det. I hvert fald haft en god idé om, at atmosfæretrykket var meget lavt. Man sendte nogle vikingmissioner afsted i 70'erne, og fra de resultater fandt vi ud af, at der er en hel gruppe af sten, der faktisk kommer fra Mars. Okay, som vi altså havde her på jorden. Ja, som selv har fundet vej hertil. Ifølge nogle film kommer der også væsner fra Mars. Ja. Jeg har et eksempel fra 1958, som faktisk er forløberen for Alien-filmen. Samme idé, fordi det er en Mars-mission, der tager afsted igen fra Mars. Der er mennesker med, og så er der et monster ombord på deres rumskib. Lad os lige se It, som den hedder It, The Terror Beyond Space. Oh.
indtil videre fundet nogen monstre på ikke, Mars. Vi har ikke fundet så meget som spor af en mikrobe, og vi har kigget efter noget grønt for at se, om der skulle være klorofyl eller spor af planter eller alger eller laver et eller andet sted, og der har vi heller ikke fundet noget. Men det er jo ikke sådan, at man ikke skal være forsigtig, når man tager prøver hjemme fra Mars, fordi vi ved ikke, om der måske kan være et eller andet. Der kan være noget andet farligt. Ja, det kan som for eksempel? Jamen, nu har vi lige haft coronavirus her, ikke? Og hvis der er nogle mikrober på Mars, der lever et eller andet sted nede i undergrunden, der kan der være nogen, der har en anden sammensætning, en anden biologi, end den vi kender her på Jorden. Det er måske lidt langt ude, men det er ikke helt utænkeligt. Så monstret her kan i virkeligheden være et billede på et ganske lille, ubestemmelig ting, som griber ind i vores verden. Så man er på vagt over for, hvad man kunne kalde monstre. Man har meget stor respekt for det, fordi selvom vi ikke tror, at der er betingelser for liv i dag på overfladen af Mars, så kan vi aldrig være helt sikre. Og det ville være forfærdeligt, hvis vi tog et eller andet med hjem, som viste sig at være farligt for os alle sammen på Jorden. De her film, vi nu så, er jo fra en helt anden tid, og jeg har set nogle film, som er blevet mere og mere seriøse i deres håndtering af det at rejse til og udforske Mars. Her er en, som er 22 år gammel og fra år 2000. Mission to Mars af Brian De Palma. Hey, what the hell is that? No idea, boss. Har de så fat i noget rigtigt? Vi så blandt andet, det var lidt kaotisk, at vi så sådan en stor sandstorm på Mars. Ja, altså det der med, at man kan flytte ting med en sandstorm på Mars, det kan ikke rigtig lade sig gøre i dag. De største partikler, man kan flytte, er måske en millimeter eller sådan noget, og det er kun, hvis de ligger helt ned ved overfladen. Så der er ikke sådan nogle enorme storme? Jo, der er storme, men du skal forestille dig, at det er mel. Det er okay. Meget, meget små partikler. Så ja, det fylder meget her, den storm. Det er nærmest en del af plottet, at de kommer ind i den sådan storm. Ja, men det er ikke mere end måske 80 millioner år siden, der har været sådan nogle storme. Det er jo ikke ret lang tid siden. Altså, når der har været vand i store mængder, hvis det er 2,5 til 3,5 milliarder år siden, i den periode, hvor det... Så er det ingenting. Det er altså ingenting. I 2016 kom der en tv-serie, som påstod, at den var næsten dokumentarisk. Den, der bare hed Mars, fra National Geographic. Creating a self-sustaining civilization on Mars would be the greatest adventure ever in human history. It would be so exciting to wake up in the morning and think that that's what's happening. With every discovery... Right now, we're becoming a multiplanetary species. With every hardship... I'm worried. I don't know about this. Who had these people taking immense risks. We were taking a step forward for humankind. Fire! De ved godt, at det er fiktion, men de prøver at lave det, som om det skete i virkeligheden. Og han konstaterer blandt andet, at the human being has become a multiplanetary species. Ja, det vil han gerne gøre den til. Ja. Ikke? Altså, det tror jeg er realistisk. Jeg mener også, der er gode grunde til det. Og jeg så selv den der, og der er rigtig meget, altså jeg kan ikke lige komme på nogen fejl i den. Altså jeg synes, det virker realistisk, men det er stadig en fremtidsvision. Ikke? Billedet af Mars rent fysisk er rigtigt her, ikke også? Altså sådan ser Mars ud, da de kalder det selvfølgelig The Red Planet, som man altid har gjort. Det jeg lige så realistisk ud. Jeg ved, at The Martian, den er optaget i Jordan. Ja. Det er en anden film, ja. Men der er ting, der ser realistiske ud, og ting, der måske ser mindre realistiske ud. Og det er begrænset, hvor vi har været på overfladen af Mars. Og hver gang vi kommer ned, så bliver vi egentlig overrasket over, hvordan ser det ud, når man er dernede, i forhold til, hvordan ser det ud, når man ser det fra 300-400 km højde, som man ser det fra kredsløbsånden. Nu nævnte du The Martian, som jo er anerkendt som en af de mest videnskabelige science fiction-film. Jeg var her til Jesus. Thank you.
Ja, det er jo virkelig den samme historie som den gamle film Robinson Crusoe på Mars. Det er, at han er alene deroppe. Men nu prøver han at klare sig med ting, der er realistiske. Hvor realistisk er det for eksempel det her med at dyrke kartofler? Jamen, det skulle han skulle lade sig gøre. Altså, det var en af de ting, vi fandt ud af med Phoenix, der hvor vi fandt vand. Ham, der ledede kemieksperimenterne på det, på den mission, han hed Sam Kunaves. Og han sagde, at den her jord, den er frugtbar, ligesom vulkansk jord på jorden. Og det er jo meget. Den, man kunne dyrke asparges i. Og det kræver nok lige, at man tilsætter lort, som han gjorde her i filmen, ikke? Fordi der er ikke så meget organisk kemi i Marsjorden. Så du er ikke sikker på, at det vil kunne lade sig gøre, det her? Eller? Ja, jeg er temmelig sikker på, at det vil kunne lade sig gøre. Ja. Når først han har afføring til rådighed og kan blande det i, så kan jeg ikke se, at der skulle være noget vejen for det, skulle lade sig gøre. I 1978 blev der faktisk lavet en film om Mars, hvor der bliver lavet en fingeret landing. Lad os lige prøve at se klippet her fra Capricorn 1. There's a door here. I'm going to open it and walk into another area. If you follow me, you'll see a bit more. I'll answer some questions and we're going to... Why don't you just follow me? Det er jo altså et filmstudie, og så er det meningen, at vi skal blive snydt af det og tro, at der har været en mission til Mars. Ja. Hvorfor tror du, man overhovedet vil gøre sådan noget? Det tror jeg ikke, man vil gøre. Altså, det vil koste en formue at lave det, ikke? Og der er jo ikke rigtig nogen idé i det. Du får ikke nogen til at skyde penge sådan noget. Men Elon Musk har en rigtig god pointe, fordi han vil sende folk til Mars, ikke for at erobre den, men for at sikre menneskehedens overlevelse. Du tror simpelthen, at vi skal søge tilflugt, vi skal have et tilflugtsrum på Mars, for at menneskeheden kan overleve. Vi skal lave en lille civilisation, ikke fordi det er nødvendigvis, vi ved ikke, om det er nødvendigt, men det er ligesom, man forsikrer sig. Er vi så nødt til det, man kalder terraforming? Altså, nej, det er ikke nødvendigt. Vi skal bare have 10-15.000 mennesker derude. Okay. Det skulle være nok. Ja. Hører jeg fra genetikere. Så har jeg jo så set på film, hvordan det går nogle gange, når vi gør det her, den plan, du har. Det skulle være cirka år 2175, at der er koloniseret, Mars er koloniseret. Jeg ved ikke, hvor mange der er der, men der går det altså galt i en film, der hedder Ghosts of Mars. Der går det rigtig galt. Lad os lige se et klip. Det er en John Carpenter-film, som selvfølgelig ser meget sort på situationen. It was supposed to be a routine prisoner transport. Williams was arrested on the suspicion of murdering 6 rail workers. The bodies were hung and decapitated. But here, a million miles from home. Hello? Anybody here? Drop your weapon. I ain't going back. They're about to discover nothing is what it seems. Der er altså ifølge den her film noget, man ikke havde lagt mærke til, som du og dine forskerkolleger ikke havde opdaget, nemlig en meget gammel civilisation på Mars. Mm. Hvad siger du til det? Jeg er svært ved at tro det, fordi Mars-miljøet har været stort set fjendtligt og meget ufremkommeligt for livet med sikkerhed de sidste 2,5 milliarder år. Og der gik længere, væsentligt længere, før livet på jorden udviklede sig til noget, der var flercellulært, ikke? Altså med flere celler mere komplekst liv end bare mikrober. Det der med noget, der kommer tilbage til os fra Mars, og som er farligt. Og her er der altså noget, der ankommer, invaders fra Mars, og de kommer i en flyvende tallerken, og en lille dreng ser dem. David Gardner just woke up to a nightmare in his own backyard. But no one will listen. No one will believe. I told you, he needs psychiatric help. And soon, no one will be left. Dad? Are you okay, Dad? Fine. Because something strange is happening to the people of Willow Creek. Everything's fine now. And David Gardner is about to find out why. David! I'm gonna find my mom and dad! Det var så den nye udgave. Den første version kom jo under kommunistforskrækkelsen i 50'erne. Og der er det jo altså... hvad er det, der kommer? Der kommer nogle væsener, og de er i stand til at overtage vores kroppe. Ja.
De virker alle sammen, som om de har fået det hvide snit. Ikke? Altså ja. Den her frontallap, hvor personligheden sidder, og hvor følelserne genererer sig, vidt jeg har forstået. Ikke? Det virker, som om det er blevet slukket på en eller anden måde, ikke? På de her forandrede mennesker. Men hvis der er et eller andet, så er det jo svært at forudsige, hvad det er, og hvordan det eventuelt vil kunne påvirke mennesker, der bliver smittet, hvis det er noget, der er smittet. Og det kunne smitte på den her måde. Fascinerende. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er helt utænkeligt. En ting er Mars, men der er mange flere planeter, og måske er der også liv der. Vi har talt med en af dine kolleger, det er Troels Petersen, som forsker blandt andet i exoplaneter. En exoplanet skal man tænke på som bare en planet, ligesom dem fra vores solsystem. Den er bare ikke i vores solsystem. Så den er typisk om en anden stjerne derude, der er ligesom vores sol. Den kan også være mindre og større, og så kredser den rundt om den stjerne. Så exoplaneter er lidt noget nyt, fordi det er utrolig svært at opdage exoplaneter. Voyager, som har taget 20 år om at komme ud af vores solsystem, har 75.000 år tilbage til bare den nærmeste stjerne. Så de ligger langt væk, og da planeter ikke selv lyser, men ligger ved siden af noget, der lyser meget kraftigt, så er de utrolig svære at se. At flyve til andre planeter i vores solsystem, der vil jeg sige, ja, det bliver muligt. Men interstellar ligger meget langt fra det. Og alene at flyve til den nærmeste stjerne, det giver jeg slim to none på 10.000 år. Altså det er simpelthen det er for vildt. Om der findes rumvæsener, der vil jeg sige, umiddelbart ja. Findes der intelligent liv, der har rejst til jorden? Så vil jeg sige klart nej. Hi. I'm Paul. Det har jo længe hængt på, om der var exoplaneter, eller ej, om der var planeter andre steder. Men det har man fundet ud af, det er der nu, og der er jordlignende planeter, og det er ikke engang sjældent. Altså jeg tror, for mange år siden, før man overhovedet vidste, om der var exoplaneter, der hvis du spurgte, er sandsynligheden for at finde en jordlignende planet i den rigtige afstand fra sin stjerne. Ikke? Hvis man er for tæt på, så fordamper vand, og hvis man er for langt væk, så fryser det. Så sådan en rimelig afstand. Og der vil man måske sige 1 til 1 million eller 1 til 1000. Svaret er nærmere 1 til 2. Altså hver anden stjerne har det nok. Okay, that's gonna be a problem. Og så kommer det næste del af spørgsmålet. Ikke? Har der udviklet sig liv der? Og det ved vi ikke noget om endnu. Livet på jorden opstod relativt hurtigt efter, at betingelserne var der. Og det er jo i hvert fald en god indikator af, at okay, det behøver ikke at tage for evigt. Altså i vores solsystem, der er næsten godt ved hvad som helst på, at vi kommer ikke til at se noget, der hverken menneske eller andre, hvad skal man kalde det, skabninger fra science fiction. Noget, der bare ligner mennesker tilnærmelsesvis. Encellede bakterier, det er det, vi kommer til at møde, hvis vi møder noget som helst. Og så spørgsmålet intelligent liv. Det er næsten det store spændende, og det, der er svært at svare på. Hvor meget intelligent liv er der derude? Og nej, vi kommer ikke til at rejse til det i. Og det er hverken sådan noget 100 eller 1000 eller 10.000 år. Men altså, signaler kunne man godt modtage. Og vi har selv sendt signaler ud. Og der er diskussion om, det er klogt eller ej, fordi ja, det er bedre at finde, end at blive fundet. E.T. Home from... Skulle det ikke engang usandsynligt ske, at der lander en rumfartøj her en dag, og der er nogen, der stiger ud af den? Hvad end form de har af rumdragter på, eller hvad end? Ja, det skal vi nok frygte. Og vi skal i hvert fald ikke møde dem med nogen som helst fjendtlighed. For hvis du teknologisk rejser til, så er du så langt foran os, at vi er færdige. Altså, der må du bare prøve at se, om du kan få rollen som nationalpark eller zoologisk have, og taknemmelig om at kysse hånden, tage imod den, og ja, byde dem hjertelig velkommen.
En af de klichéer, vi tit oplever i science fiction, er jo også, at forskerne selv kan være en lille smule mærkelige. Vi har faktisk det, man kan kalde mad scientist-klichéen. Jeg har et lille eksempel på det her, så kan du lige få lov til at kommentere på, om det er sådan, du eller I er. Doc? Don't say a word. Doc? I don't want to know your name. I don't want to know anything about you. Listen, Doc. Quiet. Doc. Don't Doc, tell me anything. Doc, quiet. Quiet. I'm going to read your thoughts. Let's see now. You come here from a great distance? Yeah, exactly. Don't tell me. You want me to buy a subscription to the Saturday Evening Post? No. Not a word now. Quiet. Donations. You want me to make a donation to the Coast Guard Youth Auxiliary? Doc, I'm from the future. I came here in a time machine that you invented. Now I need your help to get back to the year 1985. Do you know what this means? It means that this damn thing doesn't work at all. Altså, ideen om, at videnskabsfolk er en lille smule tossede eller mærkelige. Jeg tror, det hjælper. Ja. Altså, det er der også folk, der synes, at jeg er. Ja. Og vi har nok alle sammen en snært af et eller andet... det, man måske kalder autisme nu, men meget gavmild med at dele diagnoser ud til børn. Og vi er alle sammen forskellige, og jeg har kollegaer, der er altså væsentligt mere skøre end jeg selv, og rigtig søde mennesker. Altså, så det, man skal, det, jeg tror, vi inden for naturvidenskab har en stor tolerance over for variation, og det, at vi er forskellige, og den... Vi ønsker bare over alt, altså sådan som det er ligegyldigt, hvilken farve man har, og hvilket køn man mener, man har. Men man kan godt blive taget imod alligevel. Når man arbejder sammen, så er det jo fuldstændig ligegyldigt.